Nej, lidt allerførste sut. Eller den første Det sut, hun første, vil hun have. blev sygt på. Hvordan er det, du har munden, lille skat? Så lidt mere måske. Du er så fin, lille skat. What happened to it? Den er røget hernede. Oh. Let me stick it all the way there. Oh! Careful, otherwise mommy will shove it right down your throat if you don't watch out, huh? Hold it yourself. Your hands are better. Godt, jeg skal se, om jeg kan fange det udtryk der. Ja.